Det, der forstår jeg, det, der optager jer, er jo den side af det, som er forholdet mellem Danmark og Europa eller den europæiske union. Er det noget, vi skal være med i, eller skal vi ikke? Men for at diskutere det ordentligt, så kan det godt være, at min analyse af henholdsvis den europæiske union og af Danmark kan være af interesse for jer, eller det tror jeg, den er. Og det vil jeg næsten direkte gå i gang med, men dog lige indskyde en regibemærkning. For 14 dage siden blev jeg helt overraskende ud af den blå luft ringet op af Søren Krarup, og vi er jo gode gamle fjender, og har været det i mange år. Han husker stadigvæk en gang, hvor begge to optrådte i Teologisk Forening, tror jeg det var, i København. Og sådan som han mente jo, at han havde en rationel analyse af det, og jeg stod og sagde noget vældigt vås, og jeg husker det, som om han svinede mig til i 2 timer, og så videre. Og så havde vi, der var mange af de studerende, og der var mange med ikke etnisk dansk baggrund. Og der var det sådan, at fundamentalisterne blandt dem, de kunne godt lide Søren Krarup, og de liberale, de kunne lide mig. Nå, men det er vi har vores gamle modsætningsforhold. Men nu ringede han og sagde, nu jeg har hørt, at du har skrevet, at du er blevet helt fornuftig, sagde han. Og det hænger sammen med, og det er jo muligvis også derfor, jeg er blevet inviteret her, at jeg har jo måttet ændre opfattelse af Danmarks placering i verden. Eller rettere sagt, jeg har opdaget det, som nogen har set før mig, nemlig at den danske model eller det danske samfund er ikke stærkt og selvkørende. Jo, det er det nok, men det er samtidig en samfundsmodel, som hviler på en hel masse forudsætninger, som er så selvfølgelige, at jeg i hvert fald ikke rigtig har gjort mig den klar. Jeg er selv et barn af krigen, født i 1945, grundlagt før krigen var slut. Så jeg er altså vokset op i 50'erne og 60'erne, og der opfattede vi jo den danske model, det danske samfund, som enormt atroværdigt. Og det blev også vældig meget rigere, men samtidig også meget, meget stærkt. Så det, og den opfattelse har nok været udbredt blandt de mange bestemmende. Og i min analyse er vi jo alle sammen socialdemokrater. Der stemmer bare på nogle forskellige partier, men de er sådan set grundlæggende. Men den politiske kultur er socialdemokratisk, og der har vi regnet med, at det vil alle blive, alle fornuftige mennesker vil blive socialdemokrater, når de bliver konfronteret med den måde, vi har indrettet os på. Det er også derfor, at vi frejdigt med begejstring inviterer Donald Trump. Han ville nu nok ikke have opdaget, han var næppe blevet socialdemokrat af en 2 timers besøg her. Men nu blev det jo så overhovedet ikke hverken det ene eller det andet. Men der har man forestillet sig, at alle, der blev udsat for den universalistiske velfærdsstat, eller universelle velfærdsstat, som vi kalder den, de ville se fidusen ved det. Og det er der nogen, der gør i den forstand, at det er jo glimrende at modtage ydelserne, men der er sådan set en forudsætning for ydelserne, og det er, at man selv har ydet. Der er også, og så er der en hel masse mental, ideologiske eller mentalitetshistoriske forudsætninger, som vi har mange diskussioner om, hvad er, men som grundlæggende handler om, at vi er ens, der har været landet er gennemsyret, ikke af socialdemokratisme, men af lutheranisme i min analyse. Det er der ikke enighed om, og der er en vældig diskussion om sammenhæng mellem velfærdsstat, national identitet og den lutherske evangeliske kirke, eller lutheranismen, som jeg vælger at kalde det, fordi det er kirkeordningen, den er vigtig, men den var en selvfølge så meget, at i min generation, der meldte vi os ud af kirken. Ikke for at spare i skat,
men simpelthen fordi man synes, det var også igen en selvfølge. Jeg har så gjort det, jeg har faktisk meldt mig ind her for nylig. Og det var de meget overrasket over, fordi det er ikke den vej, det plejer at gå. Men det kan man altså, det kan faktisk godt lade sig gøre, at blive medlem. Og når man har været medlem, så skal man ikke engang døbes igen. Så der er hverken gendøber eller bad eller noget som helst. Det er en selvfølge. Det er altså nået frem til, at vi var mange, der havde... måske især min generation var altså optimistiske på den universelle velfærdsstats vegne, og regnede med, at alle ville blive overbevist om den, når de kom ind i den. Så derfor har man altså også taget chancen og åbnet dørene. I virkeligheden er der jo ikke nogen kæmpe stor indvandring, men der er jo nok til, at vi er blevet udfordret. Og den udfordring har gjort det klart, at der er en hel masse forudsætninger, men også at den danske model i virkeligheden er meget mere skrøbelig, end vi havde regnet med, eller min generation havde regnet med. Og altså netop fordi den hviler på den der gensidighed og en hel masse, som jeg så her kalder for religiøse forudsætninger, mentalitetshistoriske forudsætninger, men også en lighed, ensartethed i befolkningen, som jo er forsvundet. Så kan man sige, at nu har jeg gjort meget ud af at sige, at vi er socialdemokrater, men det er jo liberalistiske socialdemokrater, liberale socialdemokrater. Og der holder jeg fuldstændig det samme foredrag i Venstre hos socialdemokraterne, fordi det er ikke bare fordi Lars Løkke, som vi nu må omtale ham som, gik ind for et samarbejde mellem de to partier, men det er fordi, de er to sider af det samme stykke papir, de betinger hinanden. Det er en lang analyse, som jeg ikke skal trætte med, men dog vil jeg lige uden at benytte lejligheden, inden jeg går over til EU, til at sige, at for mig at se, er det karakteristiske ved det her samler under overskriften, det danske ved Danmark, som jeg jo har skrevet en lille bog om for 2 år siden, der hedder Hvorfor er danskerne danske? En lille let pamflet, som jeg kan anbefale. Der forklarer jeg, at vi er en sjov kombination af autoritetstro, og det stammer fra Luther, indførelsen af reformationen i 1536, enevælden, som er fortsat, og vi lever stadigvæk med en enevældig centraladministration. Det kan man let se, når man bor i Jylland. Og kampen i Venstre handler nok også i virkeligheden noget om det. Men det har vi en stærk tradition, altså autoritetstro, vi accepterer. Det ligger i den lutherske lære, at man accepterer autoriteterne. Men samtidig er der en individualisme og et direkte gudsforhold, som nogen tager alvorligt, og i perioder er det kommet til opstand, oprør næsten. Vi plejer altid at sige, at Danmark er vældig fredelig, men det passer i virkeligheden ikke. Der er bare ikke ret mange, der er døde under oprørerne. Men det kom til opstande, og den, jeg lægger vægt på her, det var dem, der tog gudsbegrebet alvorligt, og førte til vækkelsesbevægelserne, og derfor i 1790'erne, og de ville, fordi de blev udsat for en modernisering i kirkerne, og præsterne, måske lidt karikerede, men bliver erindret som nogen, der gik vældigt op i at lære bønderne, hvordan de skulle pløje og indføre kløver og andre moderne bistader og andre moderne ting osv. Men bønderne, og det begyndte især på Horsensegnen, men vi er ikke på Horsensegnen, men vi er alligevel forholdsvis tæt på. De så de stærke jyder, de gjorde oprør mod det her, fordi de sagde, når vi kommer i kirke, så vil vi høre om vores sjæls frelse. Og vi vil synge de rigtige salmer, og vi vil læse den rigtige udgave af katekismen osv. osv. Ikke alt det her moderne oplysningsteoretiske pjat.
Og det førte til vækkelsesbevægelserne, den pietisme i det, der er alt muligt forskelligt. Men det interessante er, at vækkelsesbevægelserne vandt. Vækkelse, og dem er vi også barn af. De blev organiseret, som, eller systematiseret, blev til politisering i 1830'erne, 1840'erne. Og der er Grundtvig, som er en stor figur i det her samlede tingene sammen, og gav altså en grundtvigiansk, såkaldt folkelig udgave af lutheranismen. Men den er glidet sammen, så vi har virkelig to traditioner, som man kan samle i det danske ved danskerne, nemlig autoritetstro, accept af myndighederne, og samtidig en selvstændighed, en selvberoenhed, et oprør, som sætter sig igennem en gang imellem. Og især har gjort det i de folkelige bevægelser, og jeg opererer med fire folkelige bevægelser fra bevægelsesbevægelserne. Og det er grundtvigianismen og indre mission. Indre mission er meget vigtig, og den her sammenhæng bliver tit fejlfremstillet. Men det er jo to teologisk forskellige sider af sagen, men har cirka samme virkning. En, vi har glemt, en bevægelse, vi har sørgeligt glemt, det er afholdsbevægelsen. Men det var den tredje, og den fjerde, det var så groft sagt arbejderbevægelsen eller Socialdemokratiet. Det er de fire store folkelige bevægelser, de er gledet sammen. Men de supplerer hinanden, og det er også derfor, jeg påstår, at Venstre og Socialdemokratiet er meget tættere på hinanden, end man plejer at sige. Og det var så heldigt, mens jeg skrev bogen her, heldigt var det jo ikke, men Anker Jørgensen døde og blev begravet. Og kan I huske, hvor han blev begravet? I Grundtvigskirken. I Grundtvigskirken, som var svøbt ind i røde faner. Og det stod og sang, når jeg ser et rødt flag smælde og Danmark for folket. Og Socialdemokraterne og Venstrefolkene var der også og sang begejstret med på de gode gamle sange. Når jeg ser et rødt flag smælde og Danmark for folket og så videre. Så der synes jeg, at jeg fik den her danske folkelige symbiose. Nå, det her er på mange måder en historisk beskrivelse, fordi det har jo ændret sig i 1980'erne, 90'erne og 0'erne under indvandringen, globaliseringen osv., og der kan man diskutere meget, hvad det er. Men det har gjort os klart, at dette her er ikke nogen selvfølge. Det er ikke bare at blive moderne, sådan som man havde regnet med. Der er en række specielle forudsætninger, og det vil sige, at det er noget, der skal indarbejdes, indtærpes eller i hvert fald tillæres. Og det har vist sig meget vanskeligere at overbevise især muslimske indvandrere om fordelene ved det her. Og jeg har haft nogle sammenstød med grupper, hvor der var blandt andet, fordi de var meget velintegrerede tredje generation, så jeg overbevist om indvandrere, som klarer sig vældig godt i skolesystemet, pigerne bedst, men drengene, nogle af drengene klarer sig også godt. De er meget stærkt repræsenteret i det videregående uddannelsessystem på 3-4 fag. Først og fremmest jura, lægestudiet og ingeniørstudiet. Og så er der nogen, der tager arabisk studiet, men det er fordi de tror, det er let, og fordi de tror, de kan det. Og de får jo ikke meget arbejde. Men de tre andre grupper er faktisk meget velrepræsenteret. Men de er blevet fundamentalister. Og det var nogle af dem, jeg mødte, da jeg nu talte med Søren Krag i Teologisk Forening i sin tid. Og de skrev et opråb til professor Østergaard om, at han måtte jo gøre sig klart, at de kunne ikke sætte deres sjæls frelse over styr af hensyn til noget så perifert som det danske demokrati. Jeg blev noget paf, og jeg har ikke fået svaret. Jeg har ikke noget godt svar til dem, udover at jeg synes, de er dumme, eller at de tager fejl. Og de synes jo nøjagtigt det samme om mig. Så der er lagt op til en rigtig dårlig diskussion der, fordi vi taler forbi hinanden. Men de vil ikke rive systemet ned, men de vil ændre modellen sammen og det hele. Kombineret med det, jeg har sagt her, som er blevet for langt, så vil jeg lige sige en ting mere, nemlig,
at jeg har brugt accepteret udtrykket den universelle velfærdsstat, men den er ikke universel. Den er national. Det er en national forening, forsikringsforening kan vi kalde det. Og det vil sige, at den, så man gør sig fortjent til at være medlem af, ved at blive født ind i den, eller ved at blive assimileret, integreret, eller naturaliseret, som det hedder. Og der må man jo bare i al sandruelighed sige, dem der først gjorde opmærksom på det og sagde, at det var en vanskelighed, eller det var ikke nogen selvfølge, det var Dansk Folkeparti. Så jeg blev enormt populær hos Dansk Folkeparti. Fordi jeg siger, at de havde faktisk på de her, de sagde det meget brutalt, men gjorde opmærksom på, at der var altså en række forudsætninger, og det var ikke nogen selvfølge, at alle mennesker i verden kunne blive danske statsborgere med fulde rettigheder. Og det er vi jo alle sammen blevet enige om i mellemtiden, og det er jo så det, der udgør forskellen på Danmark og Sverige, som svenskerne har taget den universalistiske side dybt alvorligt og lider under det i øjeblikket. Og man føler jo, at man går på vulkansk aske, når man går rundt i især i forstederne i Sverige. Og der er meget diskussion om Malmø, som vi en overgang kaldte for København M. Men nu er vi glade for, at det ikke er København M. og så videre. Men det ligger jo alligevel tæt på. Der er den. Og der må vi nok egentlig sige, der har den danske. Og jeg ved ikke, om det hænger sammen med den der tradition for vækkelsesbevægelserne, med altså oprørsbevidstheden, men jeg tror det, at den har altså sat sig igen og vist en karskere debatkultur, hvor vi har diskuteret disse her ting. Og sat navn på og blevet klar over, at den universelle velfærdsstat er ikke universel, men netop national, den er universel for medlemmerne. Og det er jo diskrimination, og det tørner sammen med en række internationale konventioner osv., som vi har indført gennemført efter 2. verdenskrig af mange gode grunde. Men, må man sige, man kan ikke bare åbne dørene vidt åbent. Og det er almen gods i dag i næsten alle partier, bortset fra det radikale venstre. Måske også alternativ. Jeg kan ikke finde ud af, hvad de mener. Det kan de heller ikke selv. Og så jo dem, der er de gennemførte liberalister, der siger, at enten har man åbne kasser og lukkede grænser, eller også har man åbne grænser og lukkede kasser. Enten eller. Det er jo en brutal model. Og det får vi jo vældig diskussioner om nu også, hvordan britterne under Boris Johnson vil indrette sig og så videre og så videre. Men der bliver sikkert et eller andet ulden kompromis, der kommer ud af det. Nå, det var nok lidt for langt, men det var altså den danske side af samfundet og også den udvikling, der er sket med min tænkning. Jeg har simpelthen måttet erkende og belært af erfaringerne. Og prøve at leve op til et motto, som jeg har udviklet, eller formuleret sammen med en finsk historiker, Max Engman. Meget fin. Han er ikke så godt kendt i Danmark, men han er brandgod. Og han sagde jo, vi sagde det en gang på en konference, hvorfor nu bliver historikeren har egentlig prøvet alle forklaringer, hvad med at prøve sandheden? Det er lidt det, jeg gør her. Og det er den anden side af det, og det andet, som jeg vil bruge mine indledende minutter på, som jeg ikke har overblik over, fordi mit ur er gået i stå, så klokken er 10 minutter over 9, og det bliver den ved med at være. Jeg kan jo kigge her. Nå, 18, ja, tiden løber. Men det er noget af det jeg sagde om Danmark her, kan I godt finde lidt. Tak skal du have. Nå ja, det er ret. Det er faktisk rart at have et ur. Tak skal du have. Så jeg ikke bruger al tiden inden maden. Den er for min bog, som jeg har udsendt på Djøf-forlaget,
af en eller anden grund. Det er formentlig bare, fordi de henvendte sig og spurgte, at vi vil gerne have en lille letbog, en lille letbog om Europas udvikling. Og så skrev jeg en lille letbog på 1000 sider, som vi fik skåret ned til 600 sider. Og den hedder Hvorhen Europa? Men det er egentlig en fejlagtig titel, for den handler om, hvor Europa kommer fra. Og hvad Europa er nu. Og mine tanker om fremtiden, ja, dem jeg har udviklet, nogle af dem, analysen af EU, har jeg udviklet sammen med en anden, jeg er blevet vældig bekendt med, for nu har jeg talt om Søren Krarup, men jeg er blevet bondkammerat med Jens Peter Bonde, den store modstander af EU, som nu siger, at han aldrig har rigtig været modstander. Det har han skrevet en spændende bog om, der hedder EU-parlamentet, der er også dansk, hvor han har forklaret sin egen udvikling. Også fordi han opdagede, hvor meget indflydelse man som velformuleret og velforberedt dansker, hvor han har arbejdet 90 timer om ugen i 29 år, mens han sad i parlamentet. Det gør, han arbejder jo stadigvæk lige så meget. Og han har været den mest, han endte med at blive garanteret den mest betydningsfulde og i hvert fald bedst kendte danske politikere i det europæiske system. Nu er han blevet overhældet af Margrethe Vestager. Og Henning Christoffersen har også været fyldt meget, fordi han var jo næstkommanderende i Jacques Delors-kommissionen. Men han er på det niveau, og vi optrådte. Vi har været modstandere i diskussionen om EU hele vores liv. Og jeg har skrevet forord til en af hans bøger i 1995, men det var for at diffamere ham i forhold til hans tilhængere. Og jeg skrev, at han var en europæisk politiker, og så tænkte jeg, så ville de alle sammen holde op med at stemme på ham. Overhovedet ikke. Der var ikke nogen, der opdagede mit forord. De stemte, blev ved med at stemme Folkebevægelsen, som blev til Junibevægelsen. Var egentlig ikke holdt op med at være imod det europæiske samarbejde. De opdagede, at vi nok ikke, i hvert fald efter 1986, hvor vi havde afstemningen om pakken, sagde de, vi kommer nok ikke ud af EU, men det skal gøres ordentligt. Samarbejdet skal gøres ordentligt. Og det skal være gennemskueligt. Åbenhed, nærhed og demokrati. Det er jo en flot formulering. Ånd, åbenhed, nærhed. Men det fik han faktisk, det har han faktisk praktiseret, og det har jeg så opdaget, at det er ikke lutter pral. Når man kommer med Jens Peter Bonde til Europaparlamentet, så møder man, har jeg så mødt flere europæiske kendisser på en eftermiddag, end jeg har gjort det hele mit liv indtil da. Og jeg er uddannet, det skulle jeg måske lige huske at sige, jeg er uddannet føderalist, eksamineret føderalist fra Collège de Rop. Jeg taler mange af de europæiske sprog. Jeg er hjemme, jeg tilhører, tror jeg, selvom mit navn betyder fy for helvede på italiensk, uffa, og ikke kan udtales på fransk, og er underligt på mange andre sprog. Selvom jeg er meget dansker, så er jeg også meget europæer og uddannet i det der system. Jeg har undervist en del år i Italien. Jeg har også undervist i USA, men jeg har boet mange år i Italien og så videre. Føler mig altså hjemme på mange måder i det europæiske. Og har taget konsekvensen af det, vi ikke kan se her, men hvis jeg havde et kort over Europa bag ved mig, så ville I se, at Danmark ligger akkurat midt i Europa. Problemet er bare, at det er Norge, der ligger nordpå. Og nordmændene er også europæere, men på en global måde. Men vi ligger faktisk midt i Europa. Og økonomisk set er vi en del af den tyske økonomi. Det må vi bare erkende. Vi kritiserer tyskerne for deres eksportøkonomi og deres enorme overskud på betalingsbalancen. Det tyske er faldet lidt. Nu er de på vej ned i en krise, men da det kørte godt, der var de på 9,1. Men Danmark har et overskud på 9,4% på betalingsbalancen. Så vi er altså objektivt set en del af den tyske økonomi. Det har vi ikke været altid, men sådan er det blevet i det 20. århundrede. Så vi hører hjemme i det her område, men vil ikke af historiske grunde. Og det skal jeg passe på ikke at fortabe mig i, det skal jeg snakke om i Rødding i aften. Der er forhold mellem Danmark og Tyskland, så det skal jeg holde mig fra nu. Men altså, mit eget udgangspunkt, det var, selvfølgelig er vi europæere, Danmark ligger midt i Europa. Men samtidig opdagede jeg i mine diskussioner med Jens Peter Bonde,
at vores analyse af EU var egentlig meget parallel. Og nu kan man sige det lidt flot, og sige, at han er blevet føderalist, og jeg er blevet demokrat. Eller national. Det hænger sammen med den der indledende analyse, jeg gav af Danmark og den danske udvikling osv. Men som man kan gennemføre for alle de europæiske lande. Vi er nemlig alle sammen nationale, bare på hver sin måde. Nationale på hver sin måde. Det er nok det gennemgående træk. Men altså, jeg måtte jo erkende, at sådan en modstander som Jens Peter Bonde var egentlig ikke modstander. Han var kritiker, og det er noget andet. Og har ovenikøbet praktiseret det, og gjort op med meget svindel og frås. Ikke alt, men meget. Og der har han altså, og det skriver han også om i bogen, uden at prale. Og det er altså den, der hedder EU-parlamentet, der er også dansk. Man kan hente den gratis på hans på hjemmesiden. Han satte sig i spidsen for en bevægelse for at få især unge til at stemme til Europaparlamentsvalget. Og det hjalp jo, fordi stemmeprocenten ved valget den 26. maj steg med 10%. Det er faldet støt og jævnt. I takt med, at Europaparlamentet har fået mere og mere indflydelse, holdt folk op med at stemme på det. Men det ændrede sig, og det er der mange forklaringer på, og det er ikke sikkert, det er Jens Peter Bundes indsats og den hjemmeside, han har lavet. Men altså udnyttelse af de sociale medier. Der er noget, der hedder Brexit, og der er noget, der briterne har gjort os klart, at vi sådan set er meget mere med i Europa, end vi har regnet med. Og så videre, det kan vi tage i, det kan vi diskutere. Men stemmeprocenten steg voldsomt, og det er altså på den hjemmeside, som jeg har glemt navnet på, men hedder noget med at stemme og få indflydelse. Der kan man også downloade bogen her, der hedder om EU-parlamentet. Det her er hans erfaring, som jeg ikke skal fortabe mig fuldstændigt i, det er så den, at man kan i virkeligheden godt få meget indflydelse i det europæiske samarbejde, hvis man arbejder ordentligt og gør sit arbejde grundigt. Og parlamentet er meget mere kvalificeret, det er meget mere teknisk også, end de nationale parlamenter, men det først og fremmest har det vældig stor indflydelse, så det er altså vigtigt, et vigtigt sted at være repræsenteret. Men der er jo så sket det, og nu lukker jeg præsentationen af mig og ham og siger, vi opdagede, at vores analyse er blevet en, så derfor har vi skrevet en bog sammen med 10 bud om 10 forslag til, hvordan man kan få EU til at fungere. Og så derfor har vi altså mere, den hedder Hvad nu EU? Og det er altså den fremadvendte bog. Så hvis man lægger de her to sammen, så har man noget, der lever op til titlen, nemlig Europas nutid og fremtid. Mm-hmm. Men den store bog her handler altså også i høj grad om fortiden. Og hvorfor har jeg gjort så meget ud af det? Jo, det gør jeg, fordi en nøgtern analyse af det europæiske samarbejde nu siger, at det er i virkeligheden nationalstaterne, der har vundet. I virkeligheden er det nationalstaterne, der har vundet. Det vil måske komme som en overraskelse for jer, fordi vi har jo vendet os til at tale om det grimme EU, der tager magten fra befolkningerne, fra de nationale parlamenter osv. Men nøgternt betragtet, så er det dem, der har vundet. Det er staterne, eller rettere sagt regeringerne. Og det er dem, de mødes i det europæiske råd. Det bliver præsenteret som topmøder, de mødes mere og mere. Og det er en forsamling i øjeblikket med 28 medlemmer plus en direktør, der hedder præsident på fransk, og vi kalder ham formand. Og nu bliver det en kvinde, men det er stadigvæk en formand eller en præsident i det europæiske råd. Men det var sådan en institution, var der faktisk ikke fra begyndelsen i det europæiske samarbejde. Den er kommet til, begyndte som topmøde mellem den franske præsident og den tyske kansler, det var Helmut Schmidt og Giscard d'Estaing,
der mødtes, og så udviklede det sig. Men det har egentlig været der i al den tid, Danmark meldte sig ind. Jeg minder jo om, vi meldte os ind i 1973, og der har det altså været der, men det har udviklet sig. Og danskerne har været skeptiske over for det europæiske samarbejde, både regeringer og befolkning, og der har været meget, og der var mange modstandere osv., det ved vi alt om. Men rent faktisk er det sådan, at det er det danske program, som har vundet. Den danske skepsis har bredt sig til de andre lande. Og modstanderbevægelserne er nu på stærk fremmarch. Og noget af det, der skete ved valget til Europaparlamentet, eller viste sig ved valget til Europaparlamentet, det var fremgangen for deciderede EU-kritiske partier, partier, der vil ud. Og så er der nogen, der ligesom færingerne eller, og andre overfor rigsfællesskabet synes, pengene er i orden, bare vi bevarer vores selvstændighed. Dem findes der jo også ret mange af. Og Polen og Ungarn er nok meget gode eksempler. Og så er der dem, der bare tager pengene og lader som om, de lever op til betingelserne. Dem kan vi også finde nogle eksempler af. Men det er faktisk interessant, at den danske model, kritisk skepsis, men vi kan også kalde det for nøgternhed over for samarbejdet, er egentlig den, der har bredt sig til landene. Men det er der ingen, der siger højt og tydeligt. Så der skal man altså kigge, der skal man høre godt efter og kigge på beslutningerne og ikke høre på retorikken, fordi der er stadigvæk meget retorik samarbejde om EU som en militærmagt, som en union. Bare selve overgangen fra fællesskab til union har nok gjort mange ret skeptiske. Det var også baggrunden for, at nordmændene i hvert fald ikke ville være med, fordi unionen har de prøvet, og det skal de ikke have. Det var så godt nok med Danmark først og Sverige bagefter, men det skal de ikke have. Men altså, der er meget overkill, overdrevenhed i retorikken, men kigger man bag om dem, så er det princip, der har sat sig igennem, det er i virkeligheden, at nationalstaterne, men først og fremmest ikke nationalstaterne som stater og befolkninger, men som regeringer, det er dem, der har taget magten. Og det er det, der viser sig i det europæiske råd, hvor de mødes de 28, der nu bliver til 27, med en præsident og en generalsekretær, som i øvrigt parentes bemærket er en meget effektiv dansker, Jeppe Trandholm Mikkelsen. Han er meget den højst placerede dansker i det europæiske system, efter Margrethe Vestager, men altså, hun er jo politisk udnævnt som medlem af kommissionen, men han er embedsmand. De 30 mennesker, de mødes, og der foregår, der træffes de store beslutninger. Ofte på en uskøn måde, og på en trættende måde, fordi alle har jo taleret. Men der kan man så se, at der er jo medlemmer, og der er medlemmer, og store medlemmer har mere indflydelse end små medlemmer. Og når vigtige lande som Malta og Estland og Danmark sidder og analyserer verden, så går de store samtidig uden for døren og vedtager, hvad vi er enige om. Og så kl. 2 om natten kommer Angela Merkel og den franske præsident, og nu er det Emmanuel Macron, kommer ind og siger og forklarer på ordentligt fransk, hvad det er, vi er blevet enige om. Og så bliver det oversat til engelsk, og så tilslutter de andre sig. Så det er ikke altid skønheder, og der var et langstrakt forløb her hen over sommeren med udnævnelsen af enigheden om, fordi der var 5 poster i det europæiske system, der skulle besættes. Der kan man godt blive meget skeptisk over for hele forløbet. Men ikke mere skeptisk, end man så også i al ret må sige, det minder meget om udnævnelsen af en formand i de store danske partier. Det er heller ikke nødvendigvis et skønt forløb. Det er magtkampe, det er ideologi, og det er personligheder osv. Og der handler det om at komme med den rigtige på det rigtige tidspunkt og så videre og så videre. Så det er, jeg siger ikke, det er skønt. Jeg siger ikke, det er klart demokratisk. Men min analyse, men det bruger jeg altså et par hundrede sider på at forklare i bogen her, at det faktisk er nationalstaterne, som har vundet. Så derfor kalder jeg EU, siger, det er blevet til noget så modsætningsfuldt som en føderation, ja, men en føderation af nationalstater. Og det er en logisk modsigelse. Og den kan vi ikke lide som danskere.
fordi vi ser det som en mod. Og ordet føderal og federation, det er et F-ord på dansk. Det vil vi ikke have. Det går tilbage til den store dansker med det tyske navn, Roland Lehmann, der i 1838 formulerede, i Danmark gives der ikke regioner. Og derfor er det, at vi har regioner, det får ikke at få regioner. Danmark er et centralistisk styret land, men vi lader som om, at det er lokalt selvstyre. Men lokalt selvstyre har man så længe, indtil man begynder at praktisere det. Det er helt anderledes i Tyskland, og derfor er det, at de trækker det i langdrag med bygningen af Femern-forbindelsen. De danske embedsmænd bliver hele tiden overrasket over alt det bøvl, der er med tyskerne, og siger, kan I ikke finde ud af det her? Det kan vi da gøre i Danmark. Ja, men det kan man ikke i Tyskland. Det er også lidt vanskeligere i Sverige osv. Danmark er på mange måder enormt centralistisk, men meget effektivt kamufleret. Derfor passer vi faktisk ret godt ind i det europæiske samarbejde. Men igen, det er ikke noget, vi har drøftet med hinanden. Jeg ved ikke, om det er lykkedes mig at overbevise særlig mange om min analyse. Jeg synes, anmeldelserne har været vaklende omkring det her. Men jeg er temmelig overbevist om, at jeg får ret. Og jeg synes, jeg får mere og mere ret hele tiden med den udvikling, der sker. Og den bliver sikkert fremmet af, på den ene side, af at briterne melder sig ud, så kommer vi til at savne den liberale og skeptiske stemme i det samarbejde. Men vi slipper jo, men samtidig så vokser kritikken, skepsisen i europæiske lande. Og nu er den italienske regering lige brudt sammen, men ellers havde vi en regering af to populistiske anti-EU-partier, udgjorde regeringen. Lega, det der tidligere Lega Nord, plus Movimento Cinque Stelle, femstjernebevægelsen under BP, personificeret af Beppe Grillo, med det klare politiske motto, rend mig i røven. Det er jo sådan set det gik ud på. Nu prøver de på at finde ud af, om de kan lave en ny regering, men altså Italien er blevet euroskeptisk, Ungarn er det, Polen er det, men alle lande vil gerne have pengene fra EU ved samme lejlighed. Men der, det stod, i foråret stod det lige på vippen til Marine Le Pen og Front National, som nu hedder Rassemblement Français, sammenslutningen for Frankrig. De stod til at vinde det næste valg. Det ved vi overhovedet ikke, om det vil ske, men altså anti bevægelserne er i stærk fremmars. Skeptikerne er på fremmars. Men interessant nok, og nu skal jeg til at afslutte, så viser det sig, at de er begyndt at samarbejde. Det er modstanderbevægelserne, der samarbejder mest. Fordi dem, der snakker om europæisk samarbejde, de taler begejstret om det, men handler nationalt. Og det kan vi se, når de kommer ud fra det europæiske råds møder, så henvender de sig til deres nationale offentlighed og siger, at vi kæmpede for vores nationale interesser, vi vandt det her og her, og her blev vi snydt og så videre og så videre. Men i grunden handler de nationalt og handler i den nationale interesses navn. Men dem, der siger, vi vil have magten tilbage i nationalstaterne, vi skal have indskrænket eller måske ligefrem nedlagt det fælles europæiske samarbejde, de samarbejder over grænserne. Og en af de tydeligste repræsentanter for denne tendens, det var den italienske indenrigsminister, som nu er gået af, lederen af Lega Nord, anti-immigration, anti-EU-parti. Matteo Salvini hedder han. Matteo Salvini opfordrede her hele foråret de protesterende bevægelser, de såkaldte gule veste i Frankrig, som protesterer mod globaliseringen, protesterer mod Emmanuel Macrons reformer osv. osv. Han sagde til, han greb ind i den italienske indenrigsminister, greb ind i de indre forhold i Frankrig og sagde til det gule vest, vælt Macron.
Og det blev så meget, at Macron som repræsentant for den franske stat sagde, det går ikke det her. Hvordan kan man rette sådan noget ind? Jo, vi sender den der franske ambassadør i Rom op og protesterer. Det vil sige en god gammeldags traditionel fremgangsmåde. Og de fik glattet det lidt ud og så videre, men de afskyr hinanden. Men de samarbejder, og de er altså også begyndt at samarbejde i det europæiske parlament, og derfor er det meget spændende at se, hvordan konfigurationerne bliver. Og der er lavet en fælles gruppe, af, som Dansk Folkeparti er med i, som Lega Nord er med i, men som Marine Le Pens store og som Assemblée Française er med i, og så videre og så videre. Også den polske PIS, Lov- og Retfærdighedspartiet og så videre, er ikke med, men meget sympatisk indstillet. Så det anti-EU-bevægelserne er nu begyndt at operere politisk tværs over grænserne. Det er den europæiske offentlighed, som min generation af føderalister drømte om, men vi har fået mere nationalstatlig indflydelse og magt, mens det er modstanderne, der opfører sig og handler europæisk. Så verden er anderledes, end den ser ud til, når man lige kigger på overfladen, og det meste af det, der foregår, er faktisk det modsatte af, hvad der bliver sagt, og det gør det jo kun lettere at orientere sig, men det gør det også interessant at udforske. Så nu håber jeg, at jeg har fået kompliceret jeres billede af den europæiske virkelighed, og jeg kan gennemgå det. Jeg kan sagtens tale om de andre lande også, fordi der er tilsvarende tendenser, og jeg har slet ikke sagt et ord om Brexit, fordi de har forsøgt på at tage konsekvensen og er uenige. Men i processen har briterne opdaget, hvor integreret de er blevet i det europæiske samarbejde, økonomisk og så videre. Og det bliver et chok for dem. Og hvad de får ud af det er, fordi de melder sig jo garanteret ud her den 31. oktober. Hvad sker der så? Så går den britiske union og i opløsning. Så melder skotterne og måske nordirerne sig ud og valiserne. Og hvad er der så tilbage? Og London melder sig måske ud. Meget interessant. Verden er et indviklet sted, og vi får ofte det modsatte af, hvad vi ønsker os. Men tilbage igen, afslutningsvis vil jeg sige, Danmark passer som fod i hose, og der er sket en danmarkisering af Europa. Og der var faktisk en meget interessant artikel af chefredaktøren for den konservative tyske avis, Die Welt, i sidste uge, den blev oversat til Kristeligt Dagblad, hvor han sagde, danskerne er de rigtige tyskere. Der slutter jeg.